dig. Jeg har brug for hjælp. Hør nu. Jeg er lige her ved Skumlesen-bygningen. Skumlesen, du ved. Ham, der prøvede at hugge slottet fra greven. Jeg er her, fordi Skumlesen har bortført Magnus. Det er det sidste, jeg så til Magnus. Myggen, hjælp mig! Hjælp mig, Myggen! Der er ingen tid at spille. Jeg må ind og redde Magnus. Kom! Nå, der er lastbilen, som Magnus blev. Shh! Der er nogen inde ved siden af. Så skal han i hvert fald få det betalt. Ah, Magnus! Ja, Skumlesen er farlig. Hvad hedder du? Jeg hedder Magnus. Hvad hedder du? Mia. Jeg hedder Mia Muldvarp. Hvornår er du så havnet her? Lige før dig. Jeg gik i en fælde. Skal vi stikke af? Ja, når vi kommer ud af lænkerne. Hej, Magnus. Myggen! Hvor er det godt, at du kommer. Det er Myggen. Han er min bedste ven. Han kan hjælpe os ud. En myg. Ja, han skal nok være til stor hjælp. Det er værre, end jeg troede. Magnus og en eller anden. Jeg hedder Mia, om jeg må bede. Okay, goddag, Mia. Hvordan kan jeg hjælpe? Halløjsa alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til barndomsserien. Jeg tænkte lige, at jeg vil genbesøge Magnus og Myggens Skumlesens hævn. For det er 11 år siden, at jeg lå det op sidst. Så det trænger til en opdatering. Så jeg tænker bare, at vi bare går i gang. Hvem skal jeg tage først? Tag hende først. Nej, til ham først. Og så tror jeg, vi tager Magnus. Jeg er fri. Nej, nøglen knækkede. Der ligger værktøj inde ved siden af. Skynd jer at hente det. Skumlesen kan komme når som helst. Stol på mig. Vi skal nok få dig fri, Mia. Værktøjskassen er for tung til, at jeg kan åbne. Shh, hvad var det? Det var dog et utåleligt spektakel. Det er Skumlesen. Hvad er det? En undsluppen fange? Ingen undslipper. Men prøv bare. Den er virkelig kommet det rigtige sted hen. Undslippe Skumlesen. Ja. Men vi skal vel videre med arbejdet. Ja. Der er tid endnu. Tid til endnu en. Ja. Kom så her. Slip mig! Jeg beder dig! Hvad var det, han sagde? Clara, Mia? Vi har slet ikke tid til at stå her. Vi må redde Mia. Og så kan vi gå i gang. Og grunden til, at jeg valgte Magnus... Det er en værktøjskasse, og den er låst. Grunden til, at jeg valgte Magnus, det er fordi, at sidste gang jeg spillede, der spillede jeg med Mia. Se, Magnus, der holder Skumlesens lastbil. Nå, den er jo lige så grim udenpå, som den er indeni. Det er et slidt reservehjul til lastbilen. Olietønderne er tomme og bulede. Så er vi jo hernede. Nej, man kan ikke komme videre herfra. De er kommet ind i et depot af en slags. En sur, indeklemt lugt af mug afslører, at der ikke er blevet gjort rent her i lange tider. En skruetrækker. Se, Magnus, der står modgift på flasken. Modgift? Modgift mod hvad? Denne flaske indeholder modgift mod edderkoppebid. Den her plads, den skal ikke bruge til noget som helst, fordi den hjælper ikke. I garagen holder Skumlesens lastbil stadig Nej, de kasser er så store, at vi kunne bo i dem. Hvad? Lad os komme videre. Der lugter i øvrigt også forfærdeligt. Det er en stor trækasse, som ikke er til at få op. Aha, så forstår jeg bedre, at lugter. Kassen er fuld af flasker med formalin. Hvad for noget? Formalin. Man bruger det, når man skal udstoppe dyr. Og sådan noget. Ja, mund ikke.
Skabene står tæt Formalin. langs væggen i omklædningsrummet. Her er en tæt lugt af gammel sved og sure tæer. Se, hvad jeg fandt. Et bolsje. Num. Må jeg lige se? Aha, det er en slags vitaminbolsje. Der står grønne bolsjer giver energi. Jo hellere gemme det, til vi får brug for det. Hvor er de her? Hurra, du fik skabet op. Lad os se, om der er noget i det. Hej, jeg fandt en slags kort. Det er vist et adgangskort af en slags. Jeg ved det. Det er adgangskortet til alarmsystemet, som Skumlesen talte om. Ja, måske. Nu skal vi bare finde ud af, hvor og hvordan vi bruger kortet. Kom. Jeg er snart befriet Mia, skal du se. Ja, måske. Og så skal vi ikke bruge den længere. De træder ind i et lille kontor, hvor der står et gammelt skrivebord. På væggen hænger en plakat, der forestiller en uhyggelig kæmpe edderkop. Aha, en nøgle. Se, jeg fandt en bog. Aha, det er et kort over et højhus. Et gammelt skrammet skrivebord, hvor værkstedsfolkene plejer at sidde. Hvad er det med den reol? Prøv at se, Myggen. En sej plakat med en kæmpe edderkop. Jeg er bange for edderkopper. Du ved godt, Magnus, at myg og edderkopper ikke ligefrem er de bedste venner. Hvordan kommer vi videre? God idé, Magnus. Hiv i faklen. Var der ikke nogen, der hørte støjen? Bag reolen finder de et hemmeligt kontor. Jeg har ikke så meget at sige i den her serie, fordi det er jo egentlig bare et spil, jeg tidligere har spillet på kanalen. Og jeg har ikke rigtig noget historie bagved det, ligesom jeg havde med den store skattejagt, som kom i sidste uge. Sikke en muggen sofa. Det er godt. Der er dog eventyr, nogle ting, grøntsager. Blomst, jeg ved. mener jeg. Elevatoren, nej, hvor vi nu ender. Ja, det er ikke godt at vide. Velkommen. Jeg er Ellie, den fuldautomatiske elevator i Skummelsen-bygningen. De træder ind i et tomt venteværelse. Ikke en sjæl i syne. Alt er stille. Ventende gæster kan sidde i en klodset og umagelig sofa. I hjørnet står en enlig kaktus med mange torne som udtryk for Skumlesens minimale gæstfrihed. Jeg tror lige, jeg gemmer spillet en gang. Ikke fordi det er sådan vigtigt i det her spil, ligesom det var i sidste spil. Jeg rundt op på 35 gange, jeg gemte i spillet. Det var ret meget. Kan den bare YT? Au, jeg stak mig. Sådan nogle dumme torne. Kaktusen kan nok ikke lide, at man går og hiver i den. Hey, tag tornen med. Vi kan få brug for den. En tårn. En tårn, simpelthen. Lydene fra de summende computere og synet af deres skærme og blinkende små lamper vidner om ordnet strenghed og stor trang til at styre og kontrollere. Dette er en nøgle. Det ligner nøglen til en computer. Hurra! Nu er overvågningen slukket. Nu kan vi gå overalt, uden at Skummelsen opdager os. Jeg tror, at vi alligevel skal være forsigtige. Nå ja, Magnus. Du kan jo kirke skabet op med tornen. Wow! Et kamera. Så skal jeg heller ikke bruge den længere. Wow! Et kamera. Nøj, sikke en kedelig gang. Bare der ikke er nogen edderkopper, så er jeg simpelthen glad. Her, de edderkopper, der er her, skal jeg nok tage mig af. De får et klask. Nå, hvilken vej går vi? Alt virker roligt og tilforladeligt. Det risler hyggeligt fra plastikspringvandet. Magnus og Myggens dansere overvejer, hvilken vej de nu vil gå. Det ligner et hvert andet kontormiljø. Nej, et bobleblad. Se, Myggen. Jeg fandt en mønt. Og en bedement. De få, der ankommer til Skumlesen-bygningen, møder først Skumlesens privatsekretær Frøken Rønk. De
allerfærreste kommer forbi. Der er orden i tingene her, kan man se. Selv elastikkerne er stablet efter vægt og størrelse. Det handler om edderkopper. Hvad er det for nogle elastikker? Selvom Skumlesen har anvendt mange penge på at gøre indgangen til Skumlesen-bygningen fornem, så efterlader den mest af alt et indtryk af en virksomhed, hvis aktiviteter ikke tåler dagens lys. Skummelsen-bygningen. Står der på døren? Der plejer at være bolsjer sådan nogle steder. Hvordan kan du tænke på slik? Nu, det er ikke sporsvært. Man skal bare... Ja, må ikke, vi skal fortsætte. Hallo? Ryk, det er borgmester Kjær. Sig til Skumlesen, at straks skal ringe mig op. Det var med kones afskyelige papegøje klaret. Farvel. Nå. Det var egentlig bare en En brus, række man kunne få laserstråler derhen. spærrer deres videre færd fremad. Strålerne er så kraftige, at det skærer i øjnene bare at se på dem. Væk med dem. For enden af den lange gang er et trist venteværelse uden for et kontor. De 2 gamle sofaer ser godt slidte. Skal vi tage en pudekamp? Se et bolsje. Aha, et grønt bolsje. En nøgle. Den passer tilfældigvis her. Nu skal vi se, hvad der gemmer sig herinde. Nattevagtens kontor virker lige så tomt, Nu er jeg ikke brug for den der forsømt længere. som venteværelset udenfor. Hver anden aften er vagten på Skumlesens fabrik, hvor der arbejdes. Hvorfor ligger der en seddel nede i madkassen? Der står... Det er ikke noget underligt noget at skrive. Ja, hvad må det kan være? Det ligner nærmest en kode. En kode. Nå, det var bare tomt. Lad mig se. Ja, du har ret. I tog ret, den var simpelthen tom. Næste etage. Hjælp, Magnus, pas på. En ækel edderkop. Det der er ikke nogen edderkop. Det er en mekanisk dims med alt for mange ben. Hvis den er frak, så kan den få et par på frakken. Magnus og Myggen står over for en af Skumlesens ondskabsfulde opfindelser, der både er effektiv og skræmmende, nemlig den mekaniske vagtedderkop. Den er programmeret til at angribe enhver, der kommer ind i Skumlesen-bygningen efter lukketid. En edderkop bider og niver, så man til sidst besvimer. På den anden side kan Magnus måske give den et velrettet spark, så den går i stykker. Det er første gang, jeg hørte den dialog. Hvad nu? Vi er ved at vinde. Bæv, du ramte ikke. Gå hjem og vug. Du kan vente dig. Ej, du ramte ikke. Bæv, du ramte ikke. Gå hjem og vug. Altså, Nej, hvor ærgerligt. en loppe vil slå hårdere. Pas nu på. Yes! Ja! Haha, prøv igen. Fri for den. Ha! Godt ramt. Og så har vi den dejlige gode musik fra Havdyrsetagen. Den kan jeg sgu godt lide. Se, Magnus, der er blevet udfyldt et felt. Nå, og hvad så? Hvorfor? Hvorfor blev det udfyldt? Ja, det er lige det. De utallige barberbladskarpe tænder er blottet i et Velkommen til Skumlesens samlingen. Alle disse trofæer er fanget af mig, fordi det lever jeg af, og udstoppet af mig, fordi det interesserer mig.
til sagen. Oktober 1982. Dræberhajen her bed virkelig på krogen og fik, som man kan se, en grim overraskelse. En grim overraskelse lige frem. Men han er da i hvert fald meget selvglad om Skummelsen. Den store hvide haj, som kaldes Cacharhodon cacharias på latin. Og her kan man lige Det høre er også kaldt noget om dyr, hvis man vil det. Det tror jeg sparer frem for. Medmindre I vil gerne vil have det, så kommer der en ekstra video på det. I den store og åbne muslingeskal ligger en Den vej først. Magnus og myggen standser forbløffede over den uvirkelige skønhed, som stråler fra den udstoppede havskildpadde. April 1987. Denne store og fede padde ordnede jeg på en af Galapagosøerne. Så er der så også skiltene her, man kan læse, hvis man har lyst til det. Dem vil jeg også gerne spare jer for, så vi kan få noget gameplay i stedet for. Det kan også komme i den ekstra video, hvor jeg går rundt til dyrene. Som en uhyggelig fugl fra en anden dimension svæver i Juni. Det er godt nok mange ekstra videoer, jeg teaser lidt her. Jeg har både teaset ekstra video i det første spil, og jeg har også teaset ekstra video i det andet spil, og nu også her. Halepikken sidder løs. Tag den med, vi kan få brug for den. Videre. Måske jeg lige skal gå i computerrummet først, fordi der er nemlig noget, vi skal have derinde. I dette rum står en Nemlig her den der. Den giver nattevagten adgangskoden til næste etage, når han har gået sin runde. Så er vi med. God idé, men det virkede ikke. Nå ja, Magnus, nu klapper den ikke. Øj, hvor er den bare flot. August. Ja. Straks Magnus træder ind. Dette er en Man kan springe over ved at trykke på mellemrumstasten. Så det er det, jeg gør, når jeg bare går videre. Skal bare udfylde de her felter. Nu virker det. Nu skruer jeg panelet af, og så slukker vi for den laser. Endnu et deprimerende syn møder Magnus og myggen. Juli 1904. Og der er styr på den. Og en bitte blåval. Og der er faktisk en secret herovre bagved, men det kommer vi lige tilbage til senere. November 1981. Så I må nok hellere hænge på. Se, Myggen. En af Skumlesens latterlige vagtæderkopper. Lad os få noget motion, mens vi banker den. Det synes jeg nu ikke, Magnus. Ej. Det var ikke meget. Hen næste gang. Au! Giv den en igen. Nå, Kom Der skal igen. heller ikke meget. den ramte mig. Nå! Den er lidt bedre, den her æderkop, end den Et par første, slag vi til, var så har vi imod. vundet. Haha, prøv igen. Fri for den. Du kan vente dig. Ej, du ramte ikke. Haha, prøv igen. Fri for den. I altså. Nej, hvor ærgerligt. Spis mere spinat. Nu har vi chancen. Nå. Kom igen. Sted med den. Haha, prøv igen. Fri for den. I altså. Nej, hvor Ramte det ikke. Magnus er sagt med dårligt. Au. Giv den en igen. Ha. Godt ramt. August. Så er alle felterne fyldt ud. Og vi skal bruge krabbeklon her. Den skal vi faktisk ikke bruge længere. Alarmen er nu slået fra. Det er den nemlig. Nu har vi sgu 100 point.
er vi klar til næste etage. Kan det virkelig passe, jeg er ved at være nødt til at bruge et bolsje? Nå. Da Magnus og Myggen træder ud af elevatoren, mærker de temperaturændringen som et slag imod kroppen. Skumlesen har tydeligvis lagt kræfterne i for at genskabe et ægte junglemiljø. For her er... Jeg vil også godt lige stå fra alt det der jabbing fra der. Der er noget, jeg kan tage her. Der er også en lille secret for jer derude. Fortsætter vi derud. Trykket af varmen og... Gider ikke det jabben der. Vi skal bare igennem spillet. Har du set, Magnus? Der er et rum bag spillet. Det er ikke til at... Nå, Sådan. Så er de to væk. Har det næsten ikke til at trække vejret? Ja, Skumlesen ønsker, Bare sig det bolsje. tror jeg ikke, vi skal. Fordi nu kommer der en grøn edderkop. Nu bare se. En mekanisk kop til. Den klarer jeg. Ja, ved du ikke nok? Der er en del liv. Prøv igen. Spis mere spinat. Nu har vi chancen. Yes. Ja, ja! Bæv, du ramte ikke. Gå hjem og vug. Hvad? Et par slag til, så har vi vundet. Haha, prøv igen. Fri for den. Hvad siger du så, Myggen? Utroligt. Der er noget bedre. Sådan en bitte femmer der. Hvis ikke det havde været for slangen læser lige den her. Om den selv ved, hvad der er pythons... Og den er også udfyldt. Man skal jo egentlig bare klikke på dem, så bliver det udfyldt. Har du set? Næ, Klik på skilten, nej. og så bliver den færdig. næse, Hvad er det? En bedt busmand. der er noget hjertegribende ved pandaen. Den sky natur... Se, Nu tager vi her også. Jul. Det er en papkasse med... se Myggen. En god vandrekæp. Og sådan en der. Se. August. Den trykkende hede fortsætter med Og den kan vi ikke tage nu. uformindsket styrke. Vi skal lige have en fjer først. Magnus fang... Maj. Nej. Simpelthen. December. Og så har vi december. Slangen... Og så mangler der en ting. Så det er så lidt træls. For jeg ved ikke, hvad fanden det er for en ting, der mangler. August. Er der noget andet, vi kan prøve? December. December Ja, vi skal høre den helt 1982. igennem, før den går igennem her. På det tidspunkt fældede jeg træer i regnskoven. En eftermiddag fandt jeg denne her. Under et træ. Ja, Under et træ blev den simpelthen fundet. Nå. maj 1900. Slangen er skræmmende stor, som den ligger der. Den sorte, tvedelte tunge stikker frem fra dens... April 19.
Hvad er det for en, jeg mangler? Oktober 1994. Det må næsten være den her. Nu har jeg prøvet alle de andre. Marts 1992. Nej, heller ikke. Er det fordi, der er kommet en mere herinde? Hey, der er Det er fordi, der er kommet ned ad lange vejen. edderkopper. Jeg bare den ikke er stærkere end den, vi mødte sidst. Det er derfor. Hvad var det? Giv dog op! Au, au. Uretfærdigt! Det er derfor. Det er altså- Så er den her nemlig det sidste felt. Haha, prøv igen. Fri for den! Du kan vente dig. Ej, du ramte ikke! Au, au. Uretfærdigt! Han er ikke særlig god, ham Magnus, Godt ramt! til at kæmpe. Det gjorde ikke så ondt. Dugter næste gang! Nu er der ikke så meget liv tilbage. Nå. Kom igen! Jeg er sgu nødt til at tage den der. Bare kanonfing. Og måske også den der, faktisk. God idé! Ja, den har jeg brugt nu. Ud af junglens fugtige varme og ind på den glående hvide savanne. Prøv at se her, Myggen. En bitte Netop tromme. som Magnus og Myggen gik og længtes Og efter løv. liv i de øde lokaler. Og her ved løven, der er der faktisk også en secret. Herovre bagved. November 19. Jamen, der er nogle stykker af. De secrets. Lidt ud. Varmen. Jeg tørster. Det forstår jeg godt. Hvad videre Mia tørster? Kom så. De stopper et øjeblik og spekulerer på, hvilken vej Tapir. de nu skal. En stor og gammel hanelefant. Elefant. Til den ene stødtand, Det er nu ikke den, jeg ville ind til, men... Marts. Jeg vil herhen. November. Stolt ser den ud. Afrikas vilde hest, som den der rejser sig på sine bagben. Magnus, som har sådan en der. stor svaghed for cowboys, synes, at den er sej. Zebraen vælter! Zebraen vælter. Jeg er nødt til at smide noget af det her. November 1985. Inden denne Bygningsplanen, den zebra fjerner jeg. For jeg mindes om, at jeg stadig kan... Ja, lige præcis. Jeg kan stadig se den. De her. Ja, det er lidt dumt. Sådan. Nej, det tør jeg altså ikke. Nå, det tør du ikke. Hvor får du alle dine idéer fra? Nej, det virker ikke. Der skal den ligge, så zebraen den ikke vælter. Se. Se. Og så tager vi den lige ind her. Der er lidt gemt. Ej, hvor sejt. Og jeg trådte på flisen, kom de der hemmelige vandsten op. Se, du kan komme ind bag vandfaldet. Jeg skal ikke ind under noget vandfald, men det vinger må ikke blive noget. Hvor smart, Magnus. Bare du ikke trupper. Sådan. Så skal vi ikke bruge den der længere heller. oktober 19. Det tror jeg ikke, vi skal. Jeg flytter lige lidt rundt på de her ting her. Der er ikke mere her.
Det skyggefulde træ er lavet af plastik. Og her gemmer jeg lige, fordi her kan spillet godt risikere at crashe eller gå i softlock, når jeg skal op og læse skiltet der ved geparden. Ja, sådan. Det er jo genialt. Nu kan vi få stemplet kortet. Hvor er det irriterende. December 1900. Sådan. Det gjorde den ikke. Skumlesen har ikke alene bygget et dyrt klimaanlæg, men nu overgår han sig selv. For at skabe de rette omgivelser til krokodillen, har han genskabt en hel sump. Sommerfuglens vingestøv er magisk. Det gør, at du bliver så let, at du kan gå hen over December. Rum efter rum, fyldt med alle mulige udstoppede dyr, tekniske tricks med temperatur og luftfugtighed. Januar 1985. Så er der også styr på den. Og så kommer vi til det sidste rum, hvor edderkoppen er i. Og edderkoppen, den giver vist 2 point i den her, så vidt jeg husker. Hvad var det? Giv dog op! Spis mere spinat. Nu har vi chancen. Altså. Nej, hvor ærgerligt. Det gjorde ikke sådan. Stuk dig næste gang. Yes! Ja, ja! Yes. Computeren siger underlig lyd. Næste etage. Vi vælter der igennem de etager. Det vil sige, Myggen. Og jeg skal nok klare den. Nej, endnu en edderkop. Jeg er træt af ham Skumlesen og hans vagtedderkopper. Bedre held næste Det var gang. en bitte slag. Au! Giv den en igen. Hvad nu? Vi er ved at vinde. Au! Au! Uretfærdigt. Nå! Kom igen. Det gjorde ikke Sådan. sådan. Stuk dig næste gang. Yes! Ja, Godt. ja! Så var den væk. Og jeg mindes også om, at der er en secret ved en af de her mure her. Og det er ikke den der. Det er nok bag den her mur. Underligt dims med hul i. Skal der må sidde noget i hullet? Ja, det er herinde, hvor der er en lille secret. Også. Nemlig. Mærk, Magnus. Mærk vinden. Det er noget, mine vinger godt kan lide. Jeg tror næsten, at de skulle blive ristet til pulver. Jeg kan ikke lide. I dette rum står en puma på en meget Nej. Nej. Simpelthen. Jeg håber, at vi vinder noget spændende. Aha, en flaske med kattespringstrik. Hvad må god idé? Men det virkede ikke. Kattespringstrik. Nå. Bliver I da aldrig klogere? Så kom her og få Endnu en nogle huller i edderkop. lakken. Magnus, Jeg venter lige med at gå derhen. De standser med et sæt. Få millimeter fra det. klart, Magnus. Du får altså nogle fantastiske idéer. Nu kan du springe over hjørneræden, så kommer jeg bagefter. Maj 1907. Sådan. Vinden tager til. Det, der før var en blid brise, bliver nu en kold, skarp blæst, der får dem til at ryste af kulør. Okay, jeg skal lige tage den der først. Og det var derinde, hvor den var. Ellers så kan jeg ikke komme videre. Nej, Prøv igen. den ramte mig. Så man bruge det der klisterværk derovre. Hvad? Et par slag til, så har vi vundet. Den ramte mig.
Yes! Ja, ja! Sådan. Nå, Myggen. Videre. Vi kan ikke dogne her. Jeg er bange for tiden. Vi må have fat i Mia, inden ham skummelsen gør noget ved hende. Sig ikke sådan noget. Lad os for komme tiden. videre. Mats Hvad er det for en tid, du er bange for, Magnus? Ja, undskyld, Ged, men vi låner lige deres løse horn. December. December. Lige nøjagtigt. Er der noget andet, vi kan prøve? Magnus, du er bare så smart. Med det lameklister på hænderne kan du kravle over til kondorreden. Det kan du. Det er lidt upraktisk, at skummelsen har sat skiltet på den her måde. Altså, hvordan fanden skal hans gæster Februar. læse det? De går jo herude, hans gæster. De kan jo ikke lige sådan klatre over. Det synes umuligt. Men Magnus og Myggen bliver dårligt Bjergtop. nok overrasket mere. Her står det øverste af en bjergtop med sne og spis og det hele. Horn med musikken. Nu kan jeg også lige smide den der væk. Det tror jeg ikke, vi skal. Og den der kan jeg tror smide jeg væk. ikke, vi skal. Nej. Hvor får du alle dine idéer fra? Sådan. Jeg tror altså ikke, jeg bliver nødt til at bruge det sidste bold til her med Magnus. Det er lidt sværere med ham, end med Mia. Netop fordi han ikke slår så hårdt. Og han bliver også angrebet en del, jo. Der er nok gemt noget farligt om bagved. Vil du først? Noget farligt. Ensom og forladt af alle ligger skelet. et skelet op ad væggen. Magnus og Myggen Se en masse gammelt mineudstyr. Nu kan vi grave efter guldmyggen. Det er alt for gammelt. Måske kan saven lige Skal jeg klare ikke en bruge omgang den der til. længere? Tag den med. Nej, det tør jeg altså ikke. Nu skal jeg lige have den der. Og så bruger jeg altså lige den der, fordi der kommer en edderkop mere ind i det rum, vi skal til. December. Hvor smart. Ringen var den hemmelige nøgle til døren. Hvad er nu det? En blå æderkop? Jeg er ligeglad, om de så er blå, gule eller grøn lyseblå. Jeg kan ikke lide æderkopper. Hvad nu? Vi er ved at vinde. Haha, prøv igen. Fri for den. Nå, Kom igen. haha, prøv igen. Fri for den. Den var fra Mia. Sådan. Hvilket Den var- mesterslag. Fra Mia. Hvor ved Magnus det fra? Han ved jo ikke, hvor hårdt Mia slår. Har du set myggen? Der er en flagermus på. Det er garanteret en rigtig vampyrmedaljon. Må jeg se? Januar. Og så kan vi få næste kode. Ja, vi skal ikke bruge mere lige nu. Nu skal jeg bare lige have koden til næste etage. Og jeg mener, at der kommer en edderkop derinde også. Det gør du så ikke. Sådan, så fik vi den adgangskode. Kom myggen. Næste etage. Nummer 5. Næppe er de kommet ud af elevatoren, før toget foran deres mund afslører, at nu er temperaturen dykket et godt stykke under frysepunktet. Så er temperaturen skulle dykke. Se, der er en ismaskine her.
En isterning. Ja, den er kold. Den er kold. Så tager vi lige en Ivanov, du. En Ivanov sodavand. Og der ender vi henne. Jeg tror lige, vi går herinde først. Jeg mener nemlig, der er en edderkop herinde. Er en eller Det er der anden ikke, men grund der er noget er herovre. computerrummet blevet dekoreret Den skal vi med nemlig bruge på sej etagen her. skulptur. Ja, det er jord. Den skal vi nemlig bruge senere. På den her etage. Nå, det er der en. Jeg synes også nok, Der at jeg var har den. haft fred og ro mistænkt det længe. Yes! Ja, ja! Haha, prøv igen. Fri for den. Bedre held næste gang. Spis mere spinat. Nu har vi chancen. Nej, Prøv igen. det gjorde ikke så ondt. Duk dig næste gang. Et par slag til, så har vi vundet. Nå, det skal du få betalt. 4. Forfærdeligt. Det var en del. Yes! Ja, ja! Så er den væk. Man kan komme derind. Kig godt efter, om der er noget, vi kan bruge. Et tandhjul. Januar. Alt, hvad der mangler for det. Der ligger en En bog. bog. En bog. Lad mig se. Aha, det er en Nu er der mange ting. eventyr. Eventyret Den Lille Havfru, som er skrevet af den danske digter. Stop det, Jeppen. Det gider jeg ikke. Mart. Det dybsorte, polarkolde vand i søen inviterer Hov, lige et øjeblik. Vil du sejle rundt på isfladen? Det kan altså være. nar. Mart. Vores frysende venner sejler over Det er koldt. det iskolde og blik. Mart. Også godt lide musikken her på. Det virker som om temperaturen bliver ved med at falde. Op. Oha, pas på, Magnus. Der er endnu en vagt. Og der var en edderkop mere. Bare rolig, Myggen. Den ordner jeg. Så tager jeg lige den der. Vi kan prøve. Den der tager jeg lige først. Og så går vi i gang. Nej, Prøv igen. au, au. Uretfærdigt. Den sal. Fantastisk. Det var da ikke noget. Vær nu forsigtig. Hvad var det? Giv dog op. Bæv, du ramte ikke. Gå hjem og vug. Den sal. Fantastisk. Og den er også væk. Og herover der er der også en secret. En lille en. April. April. Det er nu så koldt. Iskrystaller. Sept. Pingviner. Godt fundet på. Vi bowler os vej igennem pingvinerne. Skøjter. Nu Så er er vi vi herinde. snart ved vejs ende. Men de skal stadig lige klare at komme over til den lille ensomme snehare. Tager lige en gemmer her. Fordi hvis I husker rigtigt på mit første gameplay, da jeg spillede, så gik mit content faktisk i stå her. Så jeg spillede bare videre, uden jeg opdagede det. Det gør det forhåbentlig ikke den her gang. Fordi nu har jeg fået en ny computer, og jeg har fået sat det op på en anden måde. Nu kan du stå på skøjter over isen. November. Nå, den er også væk. Sådan. Og så kan vi tage herind. Computeren Så er vi næste etage. Hej, hvor det går. Og vi har kun 3 kvarter inde i videoen. Og vi er allerede på næste sidste etage. Myggen. Kan der blive ved med at være flere etager? Nej, vi må snart finde Mia. Efter mine beregninger er det her den næstøverste etage. Næstøverste etage.
Og jeg kan huske, der spawner en edderkop herinde, når man har været rundt. Først tror de ikke deres egne øjne. Men endnu et kig. Eventyr. Hvor er det? Sådan der. Og så tager vi her. Skøjterne, dem skal jeg ikke bruge mere. Der er ikke mere her. God idé, men det virker. Magnus har En aldrig hørt om enhjørning. enhjørningen. Men da han ser den, er det som om en stor klump pludselig skal forbi i halsen. Jeg lægger lige kameraet lidt. Så fandt vi et rødt bolsje. Og så synes jeg faktisk lige, vi skal genbesøge den secret, jeg snakkede om, der var på første etage. For hvad nu hvis jeg siger, at du kan få mere end et rødt bolsje i spillet? Så det går vi lige ned og gør. Lige ned og får den secret, der er nede ved blåhvalen på første etage. Der var kommet en edderkop. Nej, Prøv igen. hvor slapt. En nuller. Koncentrer dig nu. Bedre hen næste gang. Haha, prøv igen. Fri for den. Hvad siger du så, Møn? Utroligt. Kom for pokker. Urimeligt. Ja, men der er faktisk mulighed for at få et rødt bolsje mere i spillet. Lugter næste Det er en gang. hemmelighed, som jeg faktisk fandt ud af for et godt stykke tid siden. Så nu tager vi lige ned til første etage. Igen. Og ind til blåhvalen. Og så går vi lige ind og tager de secrets, der er herinde. Jeg skal længere ind. Se, der var det andet røde bolsje, som man kan få. Og ikke nok med det. Så er der bare så et grønt bolsje. Så det var en lille secret. Og den har Super Pinky Kitty ikke fundet. Link til hende nede i beskrivelsen for resten. Hun laver også en gang imellem nogle gamle spil. Noget optager det. Hun spiller for sin barndom. Jeg må nok hellere lige få taget de her bolser her. Så. Længselsfuld spejder den lille havfrue efter den elskede, hun aldrig kan få. Jeg vil læse op. Der var engang en havfrue. Se, hun giver os et Jeg fiskenet. vil læse op. Hvor vi skal med det? I tidligere versioner af spillet, der sagde Myggen, jeg vil gerne læse lidt op. Han sagde, jeg vil læse lidt op. Han sagde ikke, at jeg vil læse op. En søbred i Skotland. Og så skal vi bruge kameraer, som vi fandt dernede på Nu kommer ud fra den. Nej, det tør jeg altså ikke. fra ground-niveauet. Midnatsklokken Niveau G. ringer. På kirkegården hviler de døde.
Frønede En kors zombie. sammen fastholdt af tro mere end af søvn. Så. Væk med den. Og så herhen. Og så skal vi herind. Godt, det var altså løgnen. Nu er gravkammeret åbent. Gravkammeret. De træder ind i det tyste gravkammer. Magnus og Myggen rykker lidt. Vi skal forresten lige have noget hvidløg. For at få vampyrerne væk. Se, Sådan. Jeg er også en af grunden til at spise rigtig meget hvidløg. Så kommer der ikke vampyrer efter mig. Sådan. Er der noget andet, vi kan prøve? En vampyr! En vampyr! En vampyr. Som er svært. Sådan. Og så sender vi lige en lille gem. Og så skal vi sådan set videre. Det er en speciel nøgle, vi har fået der. Nu kan jeg faktisk også smide det her hvidløg. Nu har jeg brugt det. De står målløse og siger. sådan. Nu virker den. Hurra! Nu virker den. Nu skal vi se, hvad der gemmer sig herinde. Det skal vi. En edderkop. Og Magnus og Mia. Ja. Og nu er spillet gået i stå. Jamen, det er jo... Se, Myggen. Det er mig og Mia. Det ligner da meget godt, hva'? Det er det ikke. Jeg tror, det haster med at få befriet Mia. Sådan. Hvad var det? En 6'er. Men vi kan faktisk slå op til 7, fordi vi har taget 2 røde bolcher. Nemlig. Bliv ved sådan. Ja. Så er jeg faktisk også færdig med det. Så har jeg faktisk bare sidste etage. Og så er jeg faktisk snart færdig med spillet. Det går hurtigt, det her. Vi er ikke engang en time inden. Og vi er allerede oppe på sidste etage. Jeg skal forresten lige have koden, ellers så bliver det sgu lidt svært at komme op til det sidste etage. Sådan. Sidste etage. Nu må vi være tæt på at redde Mia. Det her er skumlelsens egen etage. Først vil jeg redde os fra den edderkop. Edderkop. Og de har lidt mere liv heroppe. Nemlig. Bliv ved sådan. Hvor slapt. Koncentrer dig nu. Hvad nu? Vi er ved at vinde. Nå, det var nemt nok. Nej, det virker ikke. Næste. Hurra! Du klarede det, Magnus. Jeg
tror, du Så er vi skal herinde. passe meget på, hvor du træder. Han kan ikke stoppe mig. Mia! Mia! Kan du høre mig? Jeg synes, han er meget... han nævner meget Mia. Nå. Og så skal vi gå forsigtigt. Det er lidt træls, hvis der kommer en til. Netop. Så skal vi lige reset rummet en gang. Af banen, metalfjes. Her kommer jeg. Nemlig, her kommer Magnus. Så tager vi lige det sidste her. Se der. Vi er ved at vinde. Der skadede vi 7. Det er det, som Mia kan fra starten af. Så har vi et blåt bolsje. Skal I lige se, hvad det gør? Det er det gør, det blå bolsje. Så det skal man ikke tage. Der er heldigvis ikke nogen af de små vemmelige vagtedderkopper herinde. Til gengæld ser det ud, som om døren bliver holdt lukket af en gigantisk edderkop. Myggen ryster ved tanken. Sikke en moster. Hende skal jeg klare. Du er stor, Lasse. Okay. Den bliver sej. Ja, det er en bug, det der. Fordi du skal ikke normalvis kunne gå herind, uden at have flyttet benene. For edderkoppen. Aha, hornet fra enhjørningen passer som håndtag. Så. Hurra for Magnus. Vi er klar. Nej, det tør jeg altså ikke. Så det er i hvert fald en bug, det der, med at jeg ikke skulle åbne alle benene. Nå. Ja, men det er et gammelt spil, så... Heroppe under taget har Skumlesen et af sine laboratorier. Og nu har vi faktisk alle de point, vi kan få. På gulvet Vi kan maks få 397 point i spillet. Der er Mia. Sammenkrøbet i et lille bur sidder hun og ser trodsig ud. Nu skal de bare befri hende. Men uheldigvis er Skumlesen der også. Nu vil det vise sig, om de kan overvinde ham. Hvad? Har jeg fået gæster? I er ikke inviteret. Men nu skal jeg ordne jer. En gang for alle. Hjælp! Red mig, Magnus. Jeg vil ud. Vi kommer, Mia. Kom så an, din slyngel. Nu skal du få af din egen medicin. Torben, det er dyr! Hjælp mig, Magnus. Hun lyder ynkelig. Hurra, han besvimede. Nu har vi chancen. Sådan. Nu er du fri. Hvor var det godt, I kom. Han er fuldstændig vanvittig, kan jeg godt sige. Han er fuldstændig vanvittig. Sådan. Nu er du fri. Hvor var det godt, I kom. Han er fuldstændig vanvittig, kan jeg godt sige. Og så er vi faktisk færdige med spillet. Vundet over Skumlesen løber vores vinder ind i endnu et rum. De standser forbavsede. Men vi skal lige have det sidste med. Og så tænker jeg, at vi siger... Så er det inde i kapslen. Tusind tak, fordi at I har givet at kigge med i den her episode af Tilbage til Barndommen. En lille time blev det til. Og nu skal vi lige have den afsluttende cutscene. I det redningskapslen hævede sig op fra gulvet og slog sine raketmotorer til, gik der ild i Skumlesens højhus. Forbipasserende fortalte senere, at man kunne høre Skumlesen bande højlydt, mens han for rundt og slukkede ilden. Wow, det kalder jeg at flyve. Se, Myggen. Vi er ved at lande i Paradisparken. Øj, hvor bliver de andre misundelige på vores rumskib. Hvad snakker I om? Flyver der forbi den der park? Ej, jamen hvor lander vi så? Jeg tror, vi er kommet fra asken. Og i ilden. Det der,
Det er Skumlesens fabrikker. Dolphinerne. Og vi ses alle sammen. Bye bye.